Okay, her kommer så noget mere krymmel til lagkagen. Nogle ekstra hacks til dit vision board. Og vi starter i forhold til de fotos, du putter på, for det kunne være super nice, hvis du kunne finde nogle fotos, som er taget fra et menneskeligt point of view, ligesom dem her. Det kunne så godt være dig, der har taget de her fotos. Lad os nu sige for eksempel, at du gerne vil manifestere. Nu tager vi det lige ud af et businessperspektiv et øjeblik for at kunne relatere til de her billeder. Så lad os sige, at vi tager det billede, der er øverst oppe i venstre hjørne af de her fødder over en sø. Så lad os sige, at du er i gang med at manifestere en rejse. Så har du taget her, hvis du bruger det her billede, så kan din underbevidsthed nemmere placere dig der, fordi det er dig, der ser det. Så det er dig, der sidder der og tager det der billede ud over den der sø, og så er det dig. Men hvis du finder et billede i stedet for af en anden kvinde, som ligger på den her sø, og man ligesom ser hende udefra, så vil det faktisk være lidt sværere. Ikke at det ikke vil virke, men det her virker bare bedre. Det det er, at det er enormt svært faktisk at finde de her fotos online. Det er rigtig svært at finde gode fotos, som er taget fra et menneskeligt point of view. Men der er ingen tvivl om, at det booster din manifestation, det booster kraften i dit vision board, fordi din hjerne er i stand til med det samme at sætte dig ind i den situation. Det er dig, der sidder og kigger ud over den her sø. Det er dig, der sidder bag rattet i den her bil. Det er dig, der kigger ned på din computerskærm ude til højre. Så det er bare sådan et ekstra lille hack. Jeg vil så sige til dig, jeg synes, det er rigtig svært at finde rigtig gode billeder online, i forhold til, at det skal være taget fra et menneskeligt point of view. Så jeg har lavet et mix på mit eget vision board. Nogle af dem er fra et menneskeligt point of view, og nogle af dem er ligesom bare, hvad kan man sige, lidt mere almindelige billeder. Men det har virket rigtig godt for mig. Et andet rigtig godt og vigtigt hack, det er, hvis du har en bedste ven eller veninde, så få ham eller hende til at være der, når du laver dit vision board. Fortæl dem, hvad det er, du gerne vil med din forretning, hvad det er, du gerne vil manifestere i dit liv, og så gå i gang med at lave boardet, og så få dem til ligesom at gå ind løbende og validere, om det du har lavet, det du har sat på dit board, det rent faktisk er det, som du drømmer om. Fordi vi har så mange begrænsende sandheder og overbevisninger inde i os selv, som nogle gange kan gøre, at vi egentlig har noget, vi drømmer om, men vi ender med at sætte noget helt andet op på boardet, fordi vi tænker, ej, det kan jeg da ikke, eller det er også for meget at gerne ville det. Og der kan din bedste ven eller veninde gå ind og sige, hov, altså, du har lige fortalt mig, at du gerne vil manifestere den der nye klinik inde på Strøget. Hvorfor har du så sat et billede af en klinik op, der ligger inde i en baggård i Helsingør, for eksempel? Og så kan din bedste ven eller veninde lige få dig tilbage på sporet og sikre, at det, der kommer på dit vision board, det rent faktisk er det, som du drømmer om. At du ikke holder dig selv tilbage. Det næste hack, som jeg selv bruger, og som virker rigtig godt, det er det der med at sætte noget på boardet, som du allerede har manifesteret. I mit tilfælde, for eksempel sådan på mit private liv, der kunne det jo være et billede af det her hus, som jeg har manifesteret. Det kunne også være et billede af min mand. Jeg har manifesteret mange ting. I min virksomhed, så kunne det være et billede af de online kurser, jeg har solgt, for eksempel. Det kunne være et billede af noget automatisk kundeflow, jeg har sat op. Det kunne være alle mulige forskellige ting, billeder af nogle samarbejder, billeder af, da jeg startede min podcast, som jeg også har manifesteret. Alle de her ting, sæt noget på. Det behøver ikke at være super mange ting, men bare lige en eller to ting, sådan så din underbevidsthed, den kan forstå, at det her, det er faktisk noget fra vores virkelige liv, som nu sidder på et vision board sammen med noget, som ligger ude i fremtiden. Det støtter faktisk op om den her virkelighedsopfattelse, om at det hele er nu. Det sammenblander dit liv nu, og din skaberkraft med det, du gerne vil manifestere i fremtiden. Det bliver sådan lidt teknisk, men tro mig, det sender rigtig, rigtig god manifestationsenergi afsted. En anden lille sjov ting, det er det her med at skrive et brev til dig selv, et tillykkebrev i forhold til den forretning, du har fået manifesteret. Skriv det på din kuvert og hæng det op på dit vision board, eller hæng det ved siden af dit vision board. Hvis du nu laver et i papirformat, så kan det godt være, det er svært at få selve kuverten til at hænge fast på papiret, men så hæng den op ved siden af, og så åbn den, når der er gået et år. Det er en vildt god idé, og det er så sjovt at kigge tilbage. Altså, jeg har gjort det én gang på vision board, men jeg har også gjort det sådan flere omgange, hvor jeg så bare har skrevet brevet til mig selv i en dagbog, og så er jeg så slået op, når der er gået et år. Men det er så nemt at huske at læse det, når det sidder sammen med vision boardet. Det kan være et brev, hvor du skriver tillykke, det kan være et brev, hvor du fejrer dig selv, det kan være et brev, hvor du fortæller, hvor stolt du er af dig selv, men det sender rigtig, rigtig god energi afsted også. I forhold til det her med energien, så er det også en rigtig god idé, hvis du har noget, der har din energi på sig i forvejen, som du har båret i længere tid. Det vil typisk være smykker eller armbånd, eller hvis du er typen, der har haft sådan en snor hængende om håndledet i længere tid.
prøv at hænge det op på boardet. Der sker ikke noget ved det, og det er fuld af din private energi, så nu går du ind og sammensmelter noget med din private energi ind i dit vision board med de billeder, som handler om din fremtid, som bliver din fremtidige energi. Meget teknisk. Jeg prøver at lade være med at gøre det for teknisk, men det er svært, når man nørder i energierne på den måde, som jeg gør. Prøv det. Se om det, og hvordan det føles. Og hvis det føles som om, at nej, der har du ikke lyst til at lade være, men hvis du har noget, du kan undvære, som for eksempel et smykke, så er det da en rigtig, rigtig god idé at sætte det på. Den sidste ting her, det handler om titlen. Det er sådan lidt forskelligt, hvad folk gør i forhold til, om de har lyst til at title deres vision board. Mit vision board for næste år, det hedder 2025, det er den titel. Det kan også være, at du vælger et vision board, der hedder min business, eller min forretning, eller mit liv, for eksempel. Men lad være med at give det en titel, som er sådan lidt mere svævende, som for eksempel min drøm, eller mit håbefulde liv, eller min ønskeliste, eller noget i den stil. Fordi ønske og drøm, og det at være håbefuld, det er ikke lige så powerfult. Jeg ved ikke, om du kan høre, det ligger lidt i ordene. Det er mere noget, som vi godt et eller andet sted ved, eller forventer ikke rigtig manifesterer sig. Vi vil gerne have det her til at ske så hurtigt som muligt. Vi vil gerne have, at det er nu. Det skal være den fremtid, som vi begynder at træde ind i nu. Så det der med at trække titlen med ind i manifestationsprocessen, og vælge en titel, som signalerer nutid og signalerer power. Min business, mit liv. Det er meget mere powerfult i forhold til titel.